En ny version af den klassiske Dog Size kommer til næste år både til herrer og damer. Det er en loafers model, hvor den er lavet på den klassiske Dog Size sol, som I kender den. Stadig med en hvid skridsikker sol. Stadigvæk en der sko, der bliver håndsyet. Så lavet på den samme silhuet og samme sol, som en klassiske Dog Size er lavet på siden 1970. I Skandinavien kører vi to farver næste år til pigerne. Vi kører den lyse sandfarvede ruskind og den navy ruskind til pigerne. Og til herrerne kører vi den i en lys ruskind og en mørkebrun ruskind. Koster 11,99 og kan findes ude ved din lokale Sebago-forhandler.